Hej, jeg hedder John, kommer fra Airgun.dk. I dag skal jeg præsentere et 4,5 mm luftgevær fra Gammo, som hedder Black Fusion Whisper. Lad mig lige fortælle jer lidt om Gammo først. Gammo det er spansk producent af luftvåben. De har i mere end 50 år produceret luftvåben. De er lokaliseret i Barcelona-området. De producerer ud fra 3 kerneværdier: innovation, kvalitet, sikkerhed. Alle luftvåben, der forlader fabrikken, er naturligvis kvalitetskontrolleret, før de forlader fabrikken. Black Fusion Whisper, det er et knækløbs fjedergevær, men den har også Gammo Power-teknologien. Og Gammo Power-teknologien, det vil sige, at den har en 33 mm cylinder, som der gør, at den får øget tryk. Øget tryk er lige øget hastighed på haglet. Almindelig hagl, der kan skyde op til 335 meter i sekundet, og PPA-hagl op til 345 meter i sekundet. Den har den todelte lyddæmper. Det vil sige, at den har en lyddæmper i den første del af løbet, og så har den en lyddæmper i den sidste del af løbet, når hagl er ved at forlade løbet. Det gør, at den reducerer op til 50% i forhold til luftvåben, som ikke har det. Derudover så har den fiberoptiske sigtemidler forrest, beskyttet af en metalbøjle. Den har fiberoptiske sigtemiddel bagerst, og den er højderegulerbar og sidevejs regulerbar. Kunststofgevær, og den har et rigtig fint grip på den forreste del af forskæftet. Den har en fin grip hernede ved aftrækkerhuset. Den har dobbelt kindpude, og det vil sige, at den kan anvendes til både højre og venstre skytter. Den har shockwave absorber klodser, som er en rekyldæmpende foranstaltning. Den har recoil reducing rail, en ny patenteret todelt rail, som der gør, at der er stødabsorbering ved skudafgivelse. Aftrækkeren er en SAT-aftrækker, Smooth Action Trigger, og den har du mulighed for at regulere, så du kan få det bløde aftræk. Det gør man ved at justere på skruen, som sidder oppe bagved. Den manuelle sikring, tilbage, så er der sikret, frem, så kan der tages aftræk. Gammo kalder den selv The Quietest Quiet Gun. Et rigtig fint gevær her. Super ydelse, value for money. Vi ses på Airgun.dk.